Jeg hedder Rudi Kemps. Jeg spiller i orkestret Hot Stompers. Det er et skiveorkester, som mange her på egnen vil kende. Vi har 25-års jubilæum næste år. I de fleste af de år, vi har eksisteret, der har vi kommet meget på Sevel Kro. Det er vi glade for, fordi der er ikke så mange steder, man lægger lokaler til vores musik længere. Det vi spiller, det der hedder traditionel jazz, også kaldet happy jazz. Og da vi her i foråret skulle spille på Sevel Kro, så ville vi gerne komme med lidt overraskelse til restauratøren derude, Hans Kurt Nielsen, fordi vi var taknemmelige for, at han ville have os til at spille derude år efter år. Og i den anledning havde vi lavet en lille blues til ham. En lille blues, som vi kaldte selvfølgelig Sevel Kro Blues. Og i de følgende minutter, der vil vi vise lidt om, hvordan vi fik lavet denne blues, og fik øvet på den, og så også endelig, hvordan vi fik fremført den i maj måned på Sevel Kro. Det er uden S, ja. Nu kommer der noget problem. Det ligger ikke igennem, har vi det næste der. Hvad siger du? Det der nede med... Langt fra alt for mig ligger der en dejlig kro og venter dig og mig. Sevel Kro, Sevel Kro, Sevel Kro, Sevel Kro. Et minut kom fuld af drømme under vind i træ. Der blev ikke tid til så forfærdelig meget øvning på vores blues. Den første øvning fandt sted hos vores sanger og klarinet Peter Jensen, og her øvede vi så anden og sidste gang ude på Sevel Kro, hvor vi også har fået værten Hans Kurt til at medvirke. Der går og kommer perler på en snor. Snart så breder munterheden sig fra bord til bord. Deres skønte gang i to, hos Hans Kurt på Sevel Kro. Ingen holder sig tilbage, det er liv og glade bage Sevel Kro. Se nu dæmpes lyset, musikken spiller op. Dansegulvet fyldes og humøret er i top. Deres skønte gang i to, hos Hans Kurt på Sevel Kro. Her tog vi den, hvor den klinger, happy jazz, der rigtig svinger Sevel Kro. Gode hver især, men der er nu særlig en, som står mit hjerte nær. Sevel Kro, Sevel Kro, Sevel Kro, Sevel Kro. Endnu er så nyt på livet, private lille lille Sevel Kro. Det var blevet den 12. maj, dagen før Kristi Himmelfartsdag, hvor vi altid spiller ude på Sevel Kro. Vi kalder det forårsjazz. Nu skulle sangen så endelig afleveres, og det lykkedes os at overtale Hans Kurt værten til at medvirke. Den jyske hede, langt fra alt for vej, ligger der en dejlig kro og venter dig og mig. Sevel Kro, Sevel Kro, Sevel Kro, Sevel Kro. Et minut kun fuld af drømme, øl og vin i stride strømme. Sevel Kro. Kroer, gode hver især, men der er nu særlig en, der står ved